Ja, jeg er nødt til at sige, at det er rigtig dejligt at se jer alle sammen. Og det er, selvom det er så tidligt, så ser I en anden måde, gør det. Så det er dejligt. Og så er det også fordi, at der er rigtig, rigtig meget brug for os. Der er brug for, at vi står sammen i de kampe, som der venter os. Og ja, konsekvensen af det system, vi lever i, de kommer i forskellige skikkelser. Vi ser uhyrene, der ødelægger vores uddannelsessystem. Og jeg ønsker et samfund, hvor det er en uddannelse, det er noget, der samler. Det skal være et værktøj til at sikre kritiske samfundsborgere, der skal udgøre en vigtig demokratisk del af det socialistiske samfund, som det er, vi kæmper for. Men i stedet for, så ser vi, at vi bliver umyndiggjort af karakterer og test, og bliver proppet i kasser. Vi bliver proppet i nogle kasser, som er skabt for, at erhvervslivet kan sortere os til og fra, som de ønsker, og placere os på den måde, hvor vi får allerstørst profit. Det uddannelsessystem, som vi kæmper for, det er et uddannelsessystem, der skaber lighed. Men sådan er det ikke lige nu. Tværtimod så fastholdes vi i klasser. Karakterer er med til at skabe elitehold, hvor skolernes megaklasser kommer til at være en kampplads for konkurrencemotiverede elever, og resten får det røde kort. Derfor så hopper vi i SUF og Enhedslisten ikke med på færre løsning eller færre forandring. Og det er fordi, vi ikke mener, at det er fair at skulle please de stærkeste elever gennem positiv incitamentløsning, eller gennem de 12 minutter og skulle ramme almindelige borgere på den måde. Og det er fordi, at dem, der har skabt krisen, det er rige slipsemænd, det er direktører og bankspekulanter, og så er det aktionærerne. Så det er dem, der skal betale for krisen. Vi mennesker, vi er mere end bare et sygdom. Og det er derfor, vi må kæmpe for at få demokratiseret vores uddannelse. Det fortjener vi. Et uddannelsesliv uden test og karakterer og lærer, der går ned med stress og overakademisering. Og det er muligt. Det gør vi gennem hverdagens kampe som frokostdebatten i kantinen og uddannelsesbesættelser. Så nærmer vi os målet for det socialistiske samfund, det er vi kæmper for, og det uddannelsesliv, som vi ønsker os. Sammen så smider vi rektor på porten og skaber dagsorden, der kan rumme os alle, med rammer og indhold, som skal sikre kloge og samarbejdende borgere, i stedet for de konkurrencemotiverede. Og det kræver blot, at vi står sammen, og det er derfor, der er brug for os alle sammen, hver og en. Nu er det jo 1. maj, Arbejdernes Internationale Kampdag. Og gennem rigtig mange års faglige kamp har vi tilegnet os retten til barsel, ferie, løn og et liv ved siden af vores arbejde. Og de sejre, dem må vi ikke tage for givet. Vi er alle sammen mennesker af denne her jord, og vi har ret til indflydelse på vores egen hverdag. Det er simpelthen derfor, at vi er socialister. Og vi ved, at det er forkert, og at mennesker sulter, mens mad smides ud. Vi ved, at det er forkert, at virksomheder smadrer vores klima i deres rådrift efter mere profit. At racisme ikke kun handler om, at det er synd for nogen, men at der er bagvedliggende interesse i at splitte befolkningen imod hinanden, frem for vores fælles fjende, kapitalisterne. For kapitalismen er altså ikke den endelige løsning. Det er sygt, at et fåtal skal leve i luksus på bekostning af resten af verdens befolkning. Så vi skal simpelthen lede og fordele arbejde, fordi det er vores hverdag, som det gælder. Økonomien, den skal underlægges demokratiet, og der skal være arbejde til alle. Så slipper vi for den hets, som der er lige nu, mod de arbejdsløse, der skal igennem tvangscirkulation i os rundt i meningsløs aktivering. Fordi kapitalisterne nyder godt af, at vi får arbejdsløse. De vildleder os til at tro, at solidariteten er død og forringer lønnen og skaber dårligere arbejdsvilkår med frygten for arbejdsløshedskø og udlændinge, der kommer og tager vores job. Megagiganten CSC, jeg ved ikke om I kender, men det er den, der administrerer sådan CPR og skat og generelt al sikkerhed, der er på på internettet og på computer. De har lockoutet 120 ansatte, fordi at de ikke vil gå med til radikale krav som 30% reallønsnedgang. Resten af de ansatte, de tvinges til at oplære skruebrækker, så de kan overtage de lockoutets arbejde og deres eget arbejde på sigt. Derudover så bruges skruebrækkerne til at overvåge de ansatte og er med til at skabe et rigtig dårligt arbejdsmiljø. Jeg var til deres blokade i torsdag, hvor at flere hundrede havde nedlagt deres arbejde.
Og det skal man altså have rigtig stor respekt for, fordi det er mennesker, der har mødt op hver dag i 30 år, og det eneste, de skulle have til at fungere, det er lige præcis den her ting, så hele IT-systemet skal virke. Det, der ligesom har været deres arbejdsliv, det har været at få Danmark til at køre som samfund. Det er sådan nogle mennesker, man aldrig får til at strække. Så når de nedlægger arbejdet, så er det altså fordi, at det er rigtig hårdt. Så jeg bakker dem i hvert fald fuldstændig op. Især fordi de skruebrækker, som de skal være med til at lære op, er nogen, der undergraver deres egen konflikt. Og det seneste, jeg har fået at vide, det er, at vi skal give dem karakterer for, hvor engageret og samarbejdsvillige de er til at overlevere arbejdet. Og hvis man godt selv vil have det arbejde, den person, den ansatte sidder med, så er det måske ikke lige de bedste karakterer, man vil give. Og hvis der skal tage ens arbejde til dårligere arbejdsvilkår og dårligere løn, så er man måske heller ikke så glad for at skulle oplære den person i det. Så det her, det viser rigtig meget, at det er en principiel konflikt. CSC skal simpelthen ikke have lov til at indføre amerikanske forhold i det danske arbejdsmarked. Og det er helt forkasteligt, hvordan at de angriber med 120 lockout. Det her er noget, hvorpå de går direkte efter fagforeningen. Så derfor så opfordrer jeg alle sammen til aktivt at støtte PROSA og de der arbejder gennem sympatikonflikter og generelt offentlig solidaritet. Hold op, det var